første hjemmekamp. Det begynder at blive alvor. Der er sindssygt meget på spil, meget kriller i maven. En ny sæson, det er jo nye muligheder, det er nye drømme, det er nye håb. Fest, det her, altså. Det er bare pissefedt at komme ned og støtte nogle lokale. Altså, det er pissegodt. De er så få, og man bliver bare så glad. Kampen slutter 27-32 til Stjernen. Selvom vi er hammerligt irriterende over, at vi tabte en intens og tæt kamp, så synes jeg sagtens, at jeg kan se nogle elementer, som gør, at jeg er fortrøstningsfuld til fremtid. Og når der bliver lagt lidt oven på det, og det er jeg sikker på, at der gør, så er vi også klar til den næste kamp. Vi er i modgang og modgang.